Den gode gamle første sal her. Nej. Og mange der havde værelse her. Det endte som gæsteværelse. Det gamle soveværelse. Ja, min nye. Det her lille værelse endte som børnebørnenes legeværelse. Far, har det her været dit værelse? Ja, det har det. Og herover har vi jo den hemmelige gang. Op til loftet. Her er der foregået mange spooky ting. Og loftlemmen, hvad er der bag ved den? Her har vi loftrummet. Det lykkedes jo Kjeld at få ryddet op til sidst. Sidste sekund. Ja, der var lige en kuffert. Så går vi videre. Bellas værelse. Og så her Kjeld han sad med de sorte kasser i overvis. Det var Lisbeth der sad her til sidst. Og videre her til det gode gamle badeværelse. Den nye bænk. Det var vist nok egentlig den her bænk, der fik Lisbeth til at købe åbningen i sin tid. Og herover er der blevet læst virkelig mange Anders Sandblad. Soveværelset. Med et bobspil i dagens anledning. Ja, det er selvfølgelig lige lidt forkert. Men I startede med at have soveværelse op, da vi var små, kan jeg huske. ja, Og så endte I med det. Men i mellemtiden, jeg havde det engang. ja. Jeg kan ikke huske, om Magnus så har haft det. Jo, fordi så blev Kjeld og mig, så flyttede vi jo ned i udbygningen. Der var Kjeld og kontor, der havde vi jo soveværelse de første 10 år. Havde I soveværelse dernede? Ja. Så da Magnus Jeg var troede, alene hjemme, der boede han her. ja. Og så havde vi gæsteværelse, og så havde Kjeld vel kontor heroppe, og så havde vi soveværelse nedenunder. Ja. Og jeg huskede egentlig som om, at det var Michael, der røg ned i tilbygningen. Ja, han har været i garagen, da der var værelse der. Nå ja, nu blander jeg dem sammen, ja, selvfølgelig. Ja. Men jeg tror nok, at alle tre har haft. Jeg ved ikke, om Michael har ikke haft værelse her. Nej. Han har haft en ved siden af, nede i garagen. Han var vist mest nede i garagen. Han flyttede vist fra garagen. Ja. Så blev den lavet tilbage til garage. På den måde har det været et meget godt hus, at det er kun man har flyttet rundt forskellige steder. Og så også det, at selvom der er skråvægge, så starter skråvæggene meget højt oppe, ikke? Jo. Det er jo en fordel i forhold til det nye hus, ikke? Jo. Men alligevel synes jeg nu, at den er pæn, den nye første sal også, ikke? Det er pænt lavet, det der er, ikke? Jo. Og herovre har vi det lille gæstetoilet. Der gang var udgang til garagen. Og her har vi kælderen. Ja. Så meget kælder er der altså i Åbrinken. Det gode gamle køkken. Jeg kan ikke huske den her lyd. Det betyder, at man skulle komme ned og spise. Det foregik her. Bemærk lerfadet. Uforandret gennem 32 år. Ligesom det meste af køkkeninventaret her. Viserne blev fornyet en gang. Men det gjorde skamlen ikke. Og den sjove luge derovre. Og også postkasse. Krukkerne. Ja.
Jeg måtte have alle de nostalgiske ting med. Nu spiser vi. Lyd. Klap, klap, klap. Men er der gået noget tilbage? Skal vi være? Søjlen. Den var bare det. Det er ikke engang her. 14 dage før det flytter, må man løbe rundt om den på kælden. Eller skulle man tage en tur? Og så nogle stoler omkring og sådan noget. Vi har alle biler, om solvej bliver større, så kan de slet ikke huske, at det er andre steder. Nej, så skal man sidde og fortælle. Det er meget engang, du kommer fra. Hej William. Spiser du banan? Ja, jeg husker Birkerød. Ja, nu Simon er lige så. Midt i fodboldkampen. Daniel på sin yndlingsposition foran fjernsynet. Simon er faldet i søvn. Miriam til også fjernsyn. Herovre Bornholmeren, men nu uden indmad. Jeg synes, det går meget godt. Det optager virkelig det her. Ja, det er da dejligt, at have en bachelor hjemme og en penge til, og så har man i hvert fald det, ikke? Jo, men det er jo næst sidste fag på ordningen, så jeg synes, jeg kan se det på det. Ja, så meget er så specielt. Du kan ikke tage sådan. Kan du godt finde ud af, Solvej, prøv at du kan se, hvis du tager den her ud, så kan du se, hvor skinnerne skal ligge på den her. Så kan man lave en stor bane, hvor skinnerne kommer lige oven på den her. Kan du se det? Det er jo en far, han legede med, da han var lille.